I udsendelsesrækken fra Safety at Work omkring kemiarkivet er vi nu nået til oprettelsen af en QR-kode. Genvejen til data, som medarbejderen kan se, hedder et skyggearkiv. Den kan tilgås enten via en QR-kode eller via en genvej, man laver på sin PC. Fra dit arbejdssted trykker du på knappen Diverse lister. Herfra trykkes på QR-kode til dette arbejdssted eller dem alle. De to veje, der er til kemiarkivet, enten i redigeringsfunktionen eller i skyggearkivet, adskiller sig for så vidt kun ved, at i skyggearkivet kan man ikke gøre andet end at se de data, der er lavet. Du kan få yderligere oplysninger ved at kontakte Vyrt på 79 3x32, hvor du kan spørge efter en af vores sikkerhedsspecialister, som vil hjælpe dig videre igennem. Eller du kan følge med næste gang i vores udsendelsesrække, som du kan abonnere på via vores nyhedsbrev.